Det er rigtig emotionelt at skal køre her i Vejle og kunne tage sejren her. Det er noget, jeg har drømt om, siden jeg købte min første Danmark rundt. Nu kører vi alle bakkerne her omkring Vejle, og i hvert fald de sidste 60 km, de er rigtig hårde, hvor vi skal over på Østengård og Gamle Kongevej og fortsætte videre på Christian Winters Vej. Så det bliver rigtig hårdt, mere end 1000 højt meter de sidste 55. Men jeg glæder mig rigtig meget, og så må vi håbe på, at de udenlandske hold ikke kender roen lige så godt, som de gør. Jeg håber, vi kommer ind, og det er en lidt mindre fælde, end var sidste år, fordi så er der større chance for, at man kan holde hjem, hvis man får hul efter Kidesvej. Men vi må se cykelløbet an, og så håber jeg da på, at benene de er der, og jeg kan være med de bedste.